Velkommen til Filmblast podcast. Mit navn er Martin Hovland, og det her er episode 122 om superheltefilmen Avengers Age of Ultron. Avengers: Age of Ultron udkom på dansk Blu-ray fra Disney tilbage i september. Denne her gang der handler det om en intergalaktisk energikilde, der går amok og vil udslette hele menneskeheden, og den starter selvfølgelig med Avengers-holdet. Den skal stoppes, og det giver så anledning til alskens ramageant og CGI-slåskampe og en østeuropæisk storby, der ligges i ruiner. Undervejs så bliver der mixet nogle X-Men-agtige mutant-teenagers ind i filmen, men det bedste er nu alligevel, at Age of Ultron er mere spændende og hænger bedre sammen end sin forgænger. I'm gonna show you something beautiful. Everyone screaming for mercy. You want to protect the world, but you don't want it to change. You're all puppets. Tangled in strings. Den første Avengers-film kom i 2012, og nu 3 år senere, så er vi så nået til film nummer 2 i serien. Avengers: Age of Ultron hedder den. Den er, ikke overraskende, endnu en mastodont af en superheltefilm, der med en samlet spilletid på 141 minutter kan tage pipet fra enhver. Ligesom sidst, så er Age of Ultron skrevet og instrueret af Joss Whedon, vores allesammens yndlingsnørd, og hvor den første film brugte masser af tid og masser af interne slåskampe på at få samlet hele det her Avengers-hold, så kører Joss Whedon bare lige på hårdt fra start af her i film nummer 2. Man kunne have frygtet, at denne her anden film ville være en svær en at skrive, fordi film nummer 1 ligesom gav sig selv så meget, som den gjorde. Heltene, de skulle jo sådan set bare samles, men det er slet ikke tilfældet. Joss Whedon, han har styr på det her i film nummer 2. Ligesom sidst, så starter vi med et stort slag, holdt fortrinsvis i CGI-animation selvfølgelig, men i et stort snitlandskab i Østeuropa. Og hele Avengers-teamet kæmper sammen mod en her Baron Strucker, som vist har lavet nogle militære eksperimenter med mennesker. Ulovlige militære eksperimenter selvfølgelig. Og det er der så kommet nogle såkaldte optimanter ud af. I virkeligheden så ligner de mere noget, som hører til i en X-Men-film, men her bliver de altså kaldt optimanter. Og hvordan kan Baron Strucker så slippe afsted med de her menneskelige eksperimenter? Jo, han har fået fingrene i Lokes scepter, altså Loke fra den første Avengers-film. Og det er lige præcis det her scepter, som vores venner de skal have tilbage i robot her, når anden film starter. Og det lyder muligvis frygteligt kompliceret, når jeg skal prøve at forklare det på den her måde. Men hvis man har den første Avengers-film in mente, så er det faktisk ret meget livet af landevejen. Og det er det ikke mindst, fordi Avengers-teamet her kæmper sammen. Iron Man, Hulken, Thor, Captain America, Black Widow, Hawkeye, de er sammen mod en fælles modstander med et fælles mål. Det giver mening, og selvom der så bliver parallelklippet og krydsklippet på livet løs, så er man med, man er på her fra start af i Age of Ultron. Og selvfølgelig så får Avengers-holdet fat i Loki's scepter, de får det med hjem, og Iron Man eller Tony Stark, altså Robert Downey Jr., han går flugs i gang med at researche. Han vil nemlig udnytte den her kolo-enorme energikilde, som det her scepter, den her stav,
indeholder. Stark, han pønser på at lave et gigantisk skjold rundt om jorden, så menneskeheden kan beskyttes mod angreb fra glubske aliens og andet intergalaktisk rakkerpak. Men så går det selvfølgelig galt. Energikilden, som de af en eller anden grund kalder for Ultron, viser sig nemlig at være ikke så positiv igen. Den overtager Starks eget intelligente computersystem, det som alle andre render rundt og kalder for Jarvis, og som har stemme af Paul Bettany. Og så er fanden ellers løs. Der er bogstaveligt talt et spøgelse i maskineriet, et ondsindet spøgelse, der hurtigt begynder at bygge sin egen hær af Stark-robotter, af de her Iron Man-agtige robotter. Og kort efter, så runder vi så også filmens første plotpoint, Ultron, og Ultrons hær, den skal stoppes, og derudover så skal de her to optimanter, som vi havde fat i før, som vi ser i starten af filmen, de skal også stoppes. De er nemlig gået i ledtoget med Ultron og har evnen til henholdsvis at bevæge sig ufattelig hurtigt, og så har de også evnen til at påvirke folks hjerner og sanser. Og bare lige for at få det på plads, at der er tale om folk fra X-Men-universet. Der er nemlig tale om Magnetos børn, Quicksilver, som var med i Days of Future Past, og så har vi Scarlet Witch, som ikke har været med på filmen nu. Men Joss Whedon og filmen her gør ikke opmærksom på, at der er tale om folk fra X-Men-universet. Det er bare sådan en lille hygge crossover, sådan en postmoderne nørdereference, som er fuldkommen ligegyldig for alle os andre, der ikke interesserer os for det. Anyway, Ultron skal stoppes, optimanterne skal stoppes, det er projektet, og så er vi i gang og afsted. Og det er dejligt, denne her følelse af, at nu er Avengersne samlet, nu kæmper de sammen, nu kører det, det er fedt. Ikke flere af de her irriterende interne slåskampe, som trækker hovedplottet i langdrag og får hele filmen til at bremse op, sådan som det var tilfældet med den første film. I anden film her, der har vi selvfølgelig også et arsenal af set-piece-kampscener, vi har endnu en set-piece-scene, hvor det er Hulken mod alle de andre Avengers sammen, men modsat den første film, så er de her integreret i plottet, og faktisk er de med til at drive filmen fremad. Det minimale plot, der nu engang er, det kan stadig skrives på bagsiden af et frimærke, men kampscenerne driver det i hvert fald fremad. There are no strings on me. Noget, der også klæder Avengers, colon, Age of Ultron, er, at de mange superhelte kommer mere til deres ret. Bruce Banner, altså Hulken, altså Mark Ruffalo, han har flere gode scener med Scarlett Johansson, der spiller Black Widow. De to, de har sådan en fling kørende i løbet af filmen her, den vokser så større i løbet af filmen, og det giver særligt Black Widow-karakteren lidt mere spillerum, faktisk noget mere spillerum, end hun havde i den første film, og også noget mere skærmtid, og det er jo ikke så tosset igen, Scarlett Johansson. Det samme kan man sige om Jeremy Renners karakter, Hawkeye. Vi får lov til at komme med hjem til hans familie, da Avengers-gruppen skal finde et safe house, og de scener er igen med til at give Hawkeye-karakteren sådan lidt mere substans. Vi har sågar også en ren slapstick-scene, hvor de mange Avengers skal prøve på skift at løfte Thors hammer, og humoren her, den er med til at give Chris Hemsworth lidt mere kant, end han har haft i de forrige film. Chris Evans som Captain America er for mig at se stadig den superhelt, der er mest bland og mest kedelig. Her får de sådan lidt sjov ud af, at Robert Downey Jr.'s Iron Man hele tiden driller Captain America med hans politiske korrekthed og hans irettesættelse af de andres sprogbrug. Det er sjovt, men det er nok mest af alt sådan lidt sjovt, fordi Chris Evans jo aldrig nogensinde kommer op i det røde felt, fordi han er Captain America, han er bland og kedelig. Modsat den første Avengers-film fra 2012, så har toeren her noget mere glimt i øjet. Den byder også på nogle gode mareridtsagtige visioner og scener, når den ene af de her to optimanter, hende der hedder Scarlet Witch, hun går ind i deres hjerner og påvirker dem, men det er kun et par af de her scener, der bliver brugt til at levere reelt indhold til filmen, noget vi kan bruge til noget. Vi får for eksempel rullet Black Widows barndomshistorier og barndomstraumer op, og den er interessant nok, men resten af de her visioner bliver desværre ikke brugt til noget andet end til at sætte set pieces i gang, set pieces som snilt kan klippes ud. Og så er vi tilbage ved de her superheltefilms helt store problem, helt store akilleshæl. Længden. Med sine 141 minutter, så er Avengers Age of Ultron alt for lang, og den føles lang. Ikke så lang som den første Avengers-film, ret skal være ret, men den er stadig lang, lang
og kedelig. Når man har set halvanden time, så har man allerede kigget på uret en gang mindst, og man begynder lige så stille at kigge mere og mere på uret. Ikke en gang, men mange gange, og man konstaterer omkring den her halvanden time ind i filmen, at der stadig er mindst 3 kvarter tilbage, og det er for meget. Den sidste kamp, der udspiller sig ikke i New York, som i den første film, men her i en større by i Østeuropa, der så bliver lagt fuldstændig øde, den her kamp varer 30 minutter og prøver desperat at gå Michael Bay og hans Transformers-film i bedene, og det bliver man altså hurtigt træt af. Derfor, Avengers Age of Ultron er primært lavet til alle fansene derude, alle tegneserienørderne, der har været med på Avengers-holdet fra den første Iron Man-film. Age of Ultron er også bedre end den første Avengers-film, men den er langt fra en god superheltefilm. Mit navn er Martin Hovlin, og du har lyttet til Film Blast Podcast episode 122 om Avengers Age of Ultron. Film Blast musikken er skrevet af Sarigama. Tjek ham ud på sarigamamusic.blogspot.com og husk også at besøge filmblastpodcast.dk, hvor du kan læse mere om Blu-ray'en fra Disney.